Det er dig, der har den. Dig, der ved bedst. Og alle forventer, at du har svarene. Nogenlunde sådan starter Gert sin historie, da han fortæller mig, hvordan det er at være CEO for en mindre produktionsvirksomhed. Og måske du kender det fra din egen hverdag. Alle vil have svar på noget. En beslutning, noget der skal gøres, nogen der mistrives eller ikke har det godt, nogen der vil have fri, en strategi der skal udrulles, kunder der skal serviceres, kvalitet og aftaler der skal leveres og leves op til, noget der skal kommunikeres, så det sidder lige i skabet, nogen der skal ansættes, nogen der skal fyres. Du har fingrene helt inde i maskinrummet, og du er den allervigtigste beslutningstager. Uden dig, så ville tingene bare ikke fungere. Tænker du? I starten er det spændende, som Gert fortalte mig, og siden blev det anstrengende. Og mange beslutninger blev truffet ud fra hans mavefornemmelser, nogle gange endda også ud fra hans irritation eller frustration, og i mindre grad ud fra det, som i virkeligheden ville være det bedste for firmaet, og sikkert også for Gert selv. Det er ikke Gert, der er afbildet her. Det er et billede af hans følelse indeni. Til sidst havde han nemlig følelsen af at være ved at blive kvalt. Han var sent hjemme, han knoklede, sov dårligt om natten og tænkte konstant på, hvordan han skulle tage det næste skridt, uden at han kom til at gøre det, som egentlig motiverede ham, nemlig at udvikle firmaet. Det er dig, der har den. Og derfor så kan du lige så godt skrue på nogle knapper, som giver dig styringen tilbage, i stedet for at lade dig flyde med i strømmen af krav og forventninger til, hvordan du skal handle. Hvis du vidste hvordan, vil du så ikke præcis vælge det? Altså at tage styringen tilbage? Min vision for dig, det er, at du som administrerende direktør rent faktisk kommer ud af den unødige drift. At du får større frihed som menneske, partner og privatperson. Samtidig med, at du skaber endnu større værdi i virksomheden. Ligesom både Christian og Susanne, begge to virksomhedsledere, som jeg kommer til at fortælle dig om lidt senere. For det lyder næsten for godt til at være sandt, men det er muligt at opnå begge dele, hvilket både Christian og Susanne og mange andre har gjort før, ud fra den metodik, som jeg kommer til at vise dig i den her video. Jeg har kaldt seminaret her for sidste stop, før du bliver kvalt som CEO. Sådan får du tid til at vækste din virksomhed og slipper af med unødig drift, brandslukning og andet, der dræner i 3 afgørende trin. Det er til dig, som er administrerende direktør, CEO i en virksomhed med op til 200 ansatte, og som ved, hvad det koster dig personligt og professionelt at sidde fast i virksomhedens drift. Og som derfor gerne vil tage styringen tilbage på en måde, så du rent faktisk får tid til det, som skaber den størst mulige værdi. Og som også gerne vil vide, hvordan du gør. For det er måske sidste stop. Seminaret er ikke til dig, der står over for en akut krise i din virksomhed. For det at skabe grundlæggende forandring i ledelse, det tager tid, og det starter med dig. Men lad mig lige starte et andet sted først. Jeg hedder Tine Gejhed, og jeg er oprindeligt uddannet cand. Polit og har arbejdet som executive coach for ledere i mere end 25 år. Mine kunder de tæller blandt andre topledere fra en lang række vækstvirksomheder med et stort udnyttet potentiale, plus en lang række store internationale virksomheder. Som for eksempel Flemming, der i DSV gik fra meget hands-on driftsledelse til strategisk ledelse, med et europæisk team på under 100 mennesker, mere end 8.000 containere og en omsætning tæt på 1 milliard. Og som en baggrund blandt andet i transport, stod over for en større direktørrolle med eneansvar for sin del af DSV og at udvikle sin del af forretningen herfra. Eller Michael fra Siemens, som kom fra en central salgsrolle og som med et kæmpe salgstalent blev udnævnt til en global CEO-rolle i virksomheden. Og så skulle han ellers begynde at navigere på en ny måde og etablere sit eget internationale ledelsesteam og skabe en helt anden type resultater gennem sit team.
Alt sammen gennem sparring og samtaler med mig omkring deres ledelse. Fælles for alle dem, jeg coacher, også Flemming og Michael, det er, at de som ledere sidder fast i en måde at gøre tingene på, nemlig den, de kender, og som ikke nødvendigvis skaber de resultater, der er brug for. Så først når de begynder at formulere de her ting og lægge brikkerne sammen på en ny måde, så begynder der at ske noget nyt. Jeg er ekspert i ledelse og personlig udvikling, og jeg har prøvet meget i mit eget liv. Lige fra at møde en af Indiens største guruer, til oplevelsen af at være en del af jordens åndedræt. Jeg har oplevet både at være rig og fattig, syg og rask, ansat, fri, og fanget i mine egne tanker om, hvad der er rigtigt og forkert, uden at det nødvendigvis har gjort mig særlig meget klogere. Jeg har en daglig praksis, hvor jeg har fokus på mig og min energi, både gennem styrketræning og meditation. Og det har jeg for at kunne være nærværende med de ledere, som jeg coacher, og evne at lette og lytte bag om det, som de egentlig siger. Siden 1999, der har jeg coachet over 600 ledere fra Danmark og Europa. Og det, som jeg har opdaget, det er, at der faktisk kun er 3 essentielle faktorer, som du skal sætte fokus på, hvis du vil skabe ekstraordinære resultater med langt større målrettighed og klarhed. Og måden, jeg opdagede det på, det vil jeg gerne dele med dig. For det er vigtigt at forstå, hvorfor det netop er de her 3 faktorer, som er vigtige. Så lad os starte med at spole tiden tilbage til slutningen af 00'erne efter finanskrisen. Der havde jeg allerede coachet en del CEOs og topledere forskellige steder fra. Både fra nogle store internationale virksomheder og også nogle mindre virksomheder, som var begyndt at se perspektivet i, at de øverste ledere fik sparring på deres roller og deres måde at være leder på. Og jeg tænkte, at de er alle sammen unikke. De har alle sammen deres særlige udfordringer. Noget helt specielt at byde på i deres forskellighed. Og det havde de. Men efter at have været i gang i et par år, så begynder jeg at opdage en vigtig ting. Jeg begynder at få øje på et mønster, nemlig at alle samtaler og forløb, de drejer sig omkring de samme 3 temaer. Uanset om det er en CEO i en udenlandsk eller en dansk virksomhed, eller om det er en større virksomhed, eller en vækstvirksomhed, eller en scale-up. Det er de samme 3 temaer, du som topchef skal have fokus på. Og jeg kommer til at vise dig de her 3 temaer lige om lidt. Men inden da, der vil jeg først dele de 2 faldgrupper, som er årsagen til, at mange dygtige ledere alligevel sidder fast i det, de allerede kender alt for godt. For det, som både Flemming og Michael også opdagede, og som alle ledere jo godt ved, men har svært ved at gøre noget konkret ved, det er, at for det første, så leder vi efter svar uden for os selv. Og for det andet, så er vi drevet af vores faglighed, ikke af ledelse. Og ja, altså vi ved det godt. Svaret har vi selv. Men det er nu engang både hurtigere og nemmere at finde svar uden for os selv, så vi undgår at gå for meget ind i de ting, vi ikke lige synes, vi har tid til at løse her og nu. Tror vi. Og at faglighed ikke er ledelse, det ved vi også godt. Men hvorfor er det så, at vi falder i som ledere? Jo, problemet er, at faglighed ikke er ledelse. Den er faglig, og den er både logisk, analytisk, problemløsende, sekventiel osv. Det virker kun i kort tid. Så når vi er presset af deadlines, at holde koppen under og sikre kvaliteten af leveringer og trivsel, så er det bare nemmere at gøre det, som vi plejer, og gøre det, som vi ved virker. Kan du huske Christian og Susanne, virksomhedslederne, som jeg nævnte i starten af den her video? Det var præcis det samme med dem. De har begge to gjort op med den måde, de var ledere på, og de ville begge to tage styringen tilbage til dem selv.
Christian han havde haft sin virksomhed i 27 år. Han havde 20-30 ansatte inden for PR og kommunikation, og han var selv CEO. Han havde udviklet virksomheden gennem rigtig mange år, og de vækstede, og kunderne var glade. Og han kom til mig, fordi han ikke selv var glad, selvom det gik godt. Og han havde faktisk dårlig samvittighed over ikke at være glad, når nu alt gik så godt. Men han vidste ikke, hvad han skulle gøre, eller hvor han skulle finde svaret for at komme videre. Og han ville skabe en forandring for sig selv og sin virksomhed. Det er samme med Susanne. Susanne er læge, og hun havde en rådgivningsvirksomhed med over 40 medarbejdere, 4 partnere. Og hun arbejdede i omegnen af 70-80 timer om ugen, inklusive weekenderne. Der var simpelthen ikke mere tid at give af. Og da hun kom til mig, så kunne hun ikke finde mere tid til alt det, der stadig lå og ventede på hendes beslutning. Hun var ikke stresset, men hun følte det, som om hun var ved at drukne. Og hun vidste ikke, hvad hun skulle gøre for at få vendt udvikling og få mere tid til at arbejde strategisk. Både Christian og Susanne ønskede altså at skabe forandring. Men det, som de opdagede, det var, at de var nødt til at have fat på de her 2 faldgrupper, inden de kunne skabe forandringen. Altså både det der med at lede svar uden for sig selv, og også indse, at de var drevet af deres faglighed, ikke af ledelse. Og det, som Christian han fandt ud af, det var, at når han ikke var glad på arbejde, så han løsningsorienteret på det. Altså han fortsætter, men han prøver så at skære ned på det, han ikke kan lide, og kun tage hånd om det, han selv synes er sjovt. Ikke det, som virksomheden egentlig har brug for at udvikle sig. Og måske heller ikke det, som han selv havde brug for at være tilfreds. Og når Susanne ikke kan nå det, hun skal på arbejde, så arbejder hun bare videre derhjemme. Altså mere af det samme. Både Christian og Susanne vidste, det var dem, der havde den. Også de havde alle svarene. De ledte bare de forkerte steder, nemlig uden for dem selv eller på de allerede kendte hylder. Tilbage til dig og de her 3 trin, som alle topledere, jeg har coachet, har haft fingrene nede i, og som har hjulpet dem til større frihed i deres rolle, samtidig med, at de har skabt større værdi i deres virksomhed. Oftest er det sådan, at når ledere kommer til mig, så ved de godt, hvor skoen trykker, men ikke hvordan de skal komme videre. De mangler simpelthen at komme ud af deres vante tankegang og se dem selv og deres virksomhed fra nye vinkler. Det, der sker, det er, når vi så begynder at tale om de her 3 trin, som jeg kommer til at præsentere lige om lidt, så skaber det en helt umiddelbar klarhed og forståelse af årsagen til, hvorfor tingene ser ud lige nu, som de gør. Og det er samtidig også starten på at finde løsningerne til det, der skal ske. Problem og løsning hænger simpelthen tæt sammen. Og når du så har fundet løsningerne, så er det helt enkelt at beslutte sig for, hvad du rent faktisk skal gøre anderledes. Det er ikke sikkert, det er nemme løsninger, men det er de rigtige løsninger. Fordi du har fået vendt alle stenmærket efter og besluttet dig for, hvad der er det rette at gøre nu. Og det skaber en helt utrolig energi. Og samtidig med, at du får energi og klarhed, så betyder det også, at du får en oplevelse af frihed i dig selv. Mogens, en anden af mine kunder, han fortæller, at selvom vi har haft fokus på hans virksomhed, så er hans ægteskab også blevet bedre. Fordi han simpelthen er mere tilgængelig, han er mere kreativ. Og også fordi han har fundet sin egen naturlige autoritet i det, han laver. Og så kan han agere langt mere frit end tidligere. Der er simpelthen ting, han har uddelegeret og ikke længere gør. Torben, han kom til mig med følelsen af, at han bare ikke kunne se sig selv fortsætte som CEO af sin virksomhed 5 år ind i fremtiden. 6 måneder senere havde han solgt virksomheden. Ikke på grund af coachingen, men fordi ting begyndte at ske omkring ham, da vi begyndte at tale om. I dag har Torben skabt et helt nyt liv for sig selv og sin familie.
Så selvom vi gør det her for din og din virksomheds skyld, så har det effekt langt ind i din omgangskreds og dit netværk. Jeg ved, at mange tænker, det her det har jeg simpelthen ikke tid til, eller det er for langhåret, eller alt for personligt, så det virker ikke for mig. Jeg skal bare lære noget omkring min virksomhed, og det er måske også rigtigt. Så for at være ærlig, så er det her ikke for alle direktører. Du skal have modet til at få nogle nye perspektiver, både på dig selv og på din virksomhed. Og har du det, så kan du også skabe nogle resultater, som har enormt meget stor betydning, både for dig selv og for dem omkring dig. Nu vil jeg gerne lære dig de her 3 trin, som er fuldstændig afgørende for at lykkes med at skabe større værdi i din virksomhed, samtidig med at du får større frihed som direktør. Det eneste, det kræver, inden du går i gang, det er, at du godt ved, at du er nødt til at ændre noget. Du er bare ikke helt sikker på, hvordan eller hvor du starter. Så er du faktisk på rette spor. Og det handler egentlig bare om at erkende, at det er sådan, det er for dig lige her nu. Og den gode nyhed er jo, at der kun er 3 trin, 3 temaer, du skal have fat på. I første omgang med dig selv, så du får tingene op til overfladen. Senere så kan du vælge at inddrage for eksempel dit lederteam eller dine ledende nøglemedarbejdere. 3 trin, som til gengæld er afgørende for dig, for at komme videre. Det første handler om det allervigtigste, nemlig dig, din energi, og ikke dine omstændigheder. Det andet, det er din analyse af virksomheden, set udefra. Og det tredje handler om dit lederteam, at få skabt en anden dynamik her. Når du har haft fat i alle de 3 temaer her, så er du et helt andet sted, end du er i dag. Og du vil opleve en anden frihed og en anden mulighed for vækst, end den I har i dag. Så lad os lige tage de 3 trin et ad gangen. Første trin, det er fokus på dig. Ja, ikke dine omstændigheder. Forestil dig, at du har rigtig mange opgaver foran dig, som du skal løse. Det er bare ikke alle opgaver, som du synes er lige interessante, men du løser dem, fordi du tager et stort ansvar. Og måske også fordi du synes, at du er den med bedst erfaring. I starten, der er du fuld af energi. Men stille og roligt, så daler din energi og din motivation, simpelthen fordi du ikke får energi af at løse de opgaver, som lander på dit bord. Og efterhånden så har du hverken tiden eller den kreativitet, der skal til for at skabe den vækst, som I har brug for i virksomheden. Og som du er den eneste, der kan skabe. Det som er dine naturtalenter, og som er fundamentet til virksomheden. Det at udvikle sig til opgaver, til at dræne dig, hvis ikke du begynder at se indad. Og igen få fat på det, som inspirerer dig. Når du begynder at sætte fokus på dig, så får du nye perspektiver på dig selv og på din rolle, og du får fat på den energi, som engang har drevet dig, og som skal drive dig til at skabe vigtige forandringer fremad. Derfor skal du starte her. Du og din energi er det allervigtigste i at skabe udvikling. Så jeg vil anbefale dig at tage tid ud til din refleksion. Brug en weekend, en dag, nogle timer, og afsæt dem kun til dig, uden forstyrrelser. Hvis ikke du finder tiden til at kigge dig selv dybere i øjnene, så ender du måske faktisk i den samme gamle rille med at skyde skylden for manglende udvikling på omstændighederne, på krisen, på markedet eller på dit teams manglende engagement. Og det virker ikke. Så start med at sætte dig selv i centrum. Du er kilden til ny udvikling. Næste skridt, det er at se virksomheden udefra. Hvor gør du størst gavn? Her laver du din analyse. Når du stiller dig udenfor, ærligt, nøgternt, analyserende, så får du ny viden, du kan bruge til at skabe bedre forudsætninger for vækst. Ligesom når du er hos lægen, og lægen har brug for at finde ud af at stille den helt rigtige diagnose. Lægen er nødt til at vide noget om dig. Hvordan har du det i dag? Hvad er det, der trykker, før diagnosen er klar?
og I kan lave en plan. Det er det samme med din virksomhed. Her laver du analysen, stiller diagnosen, analytisk, nøgternt, før du konkluderer og kan stille dig selv de her afgørende spørgsmål. Hvor gør jeg egentlig størst gavn? Er det det, du allerede gør i dag? Eller har virksomheden måske brug for, at du har mere fokus på udvikling, partnerskaber, strategi, salg eller noget helt andet? Og hvad er visionen for virksomheden? Hvor er I egentlig på vej hen? Så tjek lige ind med dig selv til en start. Lige nu. Hvad har din virksomhed endnu mere brug for fra dig, som verden ser ud i dag? Det tredje skridt, det handler om dit lederteam. Om at gå fra at være et enmandsband til helhed. Din ledergruppe er afgørende for at I lykkes endnu bedre med at vækste jeres forretning. Hvordan står det til med din ledergruppe i dag? Mit bud er, at det kunne gå bedre, ellers vil du ikke lytte med her. De fleste lederteams, jeg kender, de er 100% afhængige af den øverste leder. De vil faktisk ikke kunne fungere uden. Og det er et enormt pres som chefer af. Så i stedet for, så handler det om at udvikle et godt lederteam, som du har tillid til at kan uddelegere til, så du kan frigive tid til dig selv, og dermed kan sikre vækst og udvikling. Lad mig illustrere det. Rigtig mange problemer og spørgsmål kommer til lederne ude i virksomheden, og så bliver det videreført til dig, så du kan træffe den endelige beslutning. Det, der sker, det er, at du kommer til at bruge rigtig meget tid på at sidde og svare lederne, som stjæler al din tid, fordi du ikke har skabt en klar rollefordeling. Hvorimod, hvis du vender dig om, hvis du har skabt klare ansvarsområder og uddelegerer opgaver og ansvar, så ved lederne præcis, hvordan de skal handle. Og så bliver de i stand til at håndtere alle de spørgsmål og ting, der skal gøres. Og så bliver der jo frigivet tid hos dig, fordi lederne ikke længere har brug for at tage din tid for at kunne løse de spørgsmål, der opstår. Og al den tid, du får, kan du bruge på at udvikle forretningen og skabe vækst der, hvor du nu er bedst. I skal udvikle jer som team, og det er dit ansvar at sikre, at I fungerer som en helhed, hvor I bruger hinanden på en bedre måde. Det er kun sådan, du kan frigøre din tid og have fokus på udvikling og strategi mere end brandslukning. Og hvis ikke du går ind i præcis de her temaer, desto mere frustration vil du opleve. Uanset hvordan du griber det an, så starter det altid med din vision om, hvordan du forestiller dig, I spiller godt sammen. Det er her, du kan starte. Definer så roller og ansvar, og så lav en plan for, hvordan du vil udvikle jer sammen. Det er lettere, end du tror, og det er selvfølgelig dit ansvar. Når jeg arbejder med ledere, så er der altid 2 indvendinger, som lederen har, inden vi går i gang, og jeg hører dem igen og igen. Og det første er, at jeg simpelthen ikke har tid til at tale om mig selv. Ja, jeg ved godt, at du ved, at det allervigtigste er dig, for det er jo lige præcis har fokus på her. Det er med dig, alting starter. Og at tingene også har en rækkefølge, som er vigtig, når du leder en virksomhed. Du kan tænke på det som at bage et brød. Der er ting, du skal komme i dejen, som gør, at den hæver rigtigt, og du udnytter ingredienserne rigtigt. Du er nødt til også at lade dejen hæve, inden du bager den. Tingene har altså en naturlig rækkefølge, og det tager den tid, det tager. Hvis du tager brødet ud af ovnen, inden det er færdigt, så er resultatet simpelthen ikke godt. Det er det samme, når du er topchef. Hvis du handler udelukkende på din ryggrad, eller din mavefornemmelse, din erfaring, så er risikoen, at du faktisk misser værdifulde muligheder, som kunne være mere værdifulde, både for dig selv og for din virksomhed. Som for eksempel, hvis du reagerer ud fra din egen private psykologi, altså det vil sige det, som føles godt for dig. For eksempel det at undgå en konflikt eller en ubehagelig situation, eller at sætte noget i værk, som føles sjovt eller rigtigt for dig,
så er du ikke sikker på, at det har den ønskede effekt i din virksomhed. Vi er nødt til som topchefer indimellem at tage os tiden til at reflektere, analysere vores mønstre og automatreaktioner, kigge tilbage, se fremad for at blive meget mere bevidste om, hvad der virker og ikke virker i den måde, vi er ledere på. Og det vil også sige at gå fra at være reaktiv til at være proaktiv, og meget mere bevidst gå efter de mål og ønsker, som vi har for vores virksomhed og os selv. Hvis ikke jeg styrer det hele, så ramler det. Det er nok den mest almindelige indvending mod forandring, som jeg hører. Måske du endda også kender den fra dig selv. Sandheden er, at det forholder sig jo lige omvendt. Hvis du søger at styre det hele, så er det dig, der er flaskehalsen og showstopperen. Lad mig give dig et eksempel. Du har sikkert set OL eller kaproning i fjernsynet, og så har du måske set en båd med 8 kaproer. Og du har måske også lagt mærke til styrpersonen, der sidder bagerst med front mod roerne, altså ryggen mod dig. Kaptajnen eller styrpersonen sørger for, at teamet spiller sammen, fordi den person jo har overblikket og kan se fremad, og som opdager, når noget er ude af balance, og giver besked til roerne, når de skal justere. Altså, båden kan ikke vinde uden deres kaptajn. Jeg har selv oplevet den der selvforståelse af at være uundværlig som chef for nogle år siden. Jeg var ansat i et team, hvor vi tog på strategidag for at finde ud af, hvordan vi skulle løse vores nye opgaver. Og der var specielt en højt profileret opgave, som lå lige til højre benet for mig. Jeg var uddannet i det emne og havde brugt tid og krudt på at gøre det til mit specialistemne. Og jeg var total on fire. Den opgave var min. Det vidste jeg bare. Så vi havde fået kaffe og morgenbrød, og vi var netop gået i gang med at diskutere opgaverne, da direktøren med klar stemme siger, at den opgave tager hun. Altså, jeg kunne simpelthen næsten ikke trække vejret, så jeg fik rejst mig op fra bordet og kom med en eller anden forkølet undskyldning. Og så gik jeg ellers ud for at hive efter vejret. Så rasende var jeg. Og så var jeg i øvrigt lamslået flere dage efter. For det første, fordi jeg ikke kunne forstå, at mine kompetencer blev tilsidesat. Altså, mit ego blev ramt. Men for det andet også, fordi direktøren satte sig selv i en virkelig svær situation ved at udsætte sig selv for eksterne interessenters kritik. Altså, og det gik selvfølgelig hverken værre eller bedre, end at direktøren selv havde svært ved at finde både tiden og kvaliteten til opgaven. Og den faldt til jorden med et brag. Temmelig uforløst. 3 måneder senere havde jeg sagt op. Jeg ville simpelthen ikke være et sted, hvor mine kompetencer ikke blev brugt. Så jeg tager ansvar ved at spille andre gode og lede gennem dem. Så for at lykkes med at bringe dit lederteam i spil på en langt bedre måde, så er det afgørende både at have en plan og at fange dig selv, når du synes, du er den bedste. Altså, det kan godt være, du er det, men det er ikke din opgave at styre alt. Og hvis du tror det, så kommer I til at fejle og også gå glip af både vækst og trivsel. Du har nu været på det her seminar i 30 minutters tid, og der er flere strategier, som jeg kunne vise dig, men de her 3 trin, som jeg har vist dig, det er de absolut mest afgørende. Det du kan nu, det er enten at tage de her ting, som jeg har vist dig her, og så bruge dem som inspiration i din hverdag, og det håber jeg, du vil. Og at du har fået så meget inspiration med, at du begynder at skabe forandring for dig selv og din virksomhed. Du kan også vælge noget andet, nemlig at sige, nej, det her det er vigtigt for mig, det er vigtigt at lykkes med den her proces, og at jeg når de her mål. Og hvis du er typen, som godt kan lide at få hjælp af nogen, der har gjort det her rigtig mange gange før, så har du lige nu den mulighed. Og den mulighed, det er, at du kan klikke herunder, og så booke et møde. På mødet, der kommer vi til at tage en snak på en halv times tid, hvor jeg vil stille dig en masse spørgsmål, for at finde ud af, om jeg kan hjælpe dig. Og hvis jeg kan, så vil jeg rent faktisk også fortælle dig det, og også hvordan. Og hvis ikke jeg kan,
så vil jeg også være ærlig over for dig og sige, at jeg ikke kan hjælpe dig. Men igen, klik herunder for at booke et møde, så kan vi tage en snak og tale din situation igennem. Uanset hvad du vælger, så er jeg glad for, at du har lyttet med her. Mange tak for nu.